Og omkring dårlige boligforhold, så har vi lavet en helt ny rapport, der står her. Når børnefamilier sættes ud af deres lejeboliger, jeg tror, vi holder at gå hjem med inde på SFI om den inden så længe. Og vi har fået sådan en let truende mail fra et boligselskab i Vejle, der siger, hvorfor kommer I aldrig til hovedlandet og holder oplæg? Og vi vil gerne stille lokaler til rådighed, så vi forestiller os, at vi skal også til at holde et møde i Vejle og omegn omkring, hvad er det, der karakteriserer de familier, som bliver sat på gaden, og også børn. Vi ved en hel masse om udsættelser. Vi ved meget lidt om, hvad det betyder i en børnefamilie. Så det har Helene Oldrup og hendes kollega været ude og kigge på. Og så tænker I måske, ah, det er pokker heller, der er ikke så mange børn. Jo, fra den periode, de måler på, fra 2002 og frem til 2009, der er 11.000 børn blevet berørt af udsættelser af lejebolig. Det er en enlig mor til et barn, der fortæller her. Og jeg har også slæbt min søn rundt i tasker til alle mine veninder og lejligheder, der har været lånt. Du ved, når folk er på ferie, jamen så er jeg den første, der melder mig til at passe deres lejlighed. Og så får vi lige en uge for os selv, ikke? Og så er det jo klart, at det har også påvirket ham. Jeg synes, jeg gør det så godt, jeg kan. Og i forhold til, at vi samtidig også får den her alenetid, fordi det synes jeg er vigtigt. Og jeg har da også nogle gange råbt af mine forældre uberettiget. Gå for helvede jeres vej, så jeg kan gå rundt i bare røv, hvis det er det, jeg har lyst til. Ja, et eller andet, det har sgu været hårdt. Og jeg ved jo godt, at jeg er en af de rigtig heldige, som har kunnet flytte hjem. I forhold til mange af de andre, der bare står og skal på alt muligt krise hjem, og jeg ved ikke hvad. Men det var altså ikke mere sjovt, tror jeg. Risikoen for sammenbrud, den bliver øget, når der også er sammenbrud i socialforvaltningen. Altså når sagsbehandler skal tage sig af det her barn, så mindskes kontinuiteten også. Så det er et af de gode råd, man kan tage med sig, for kender det også fra den medicinske verden. Samme overlæge, samme socialrådgiver, hvis det overhovedet er muligt.